teater en gang, da jeg var 7 eller 8 år. Og så har jeg så ikke gjort det siden, og så da jeg så kom herud, så tænkte jeg, at det kunne være fedt at prøve det igen. Og det har det så også været. Det har været rigtig sjovt. Jeg havde fodbold i starten, også for at prøve det, hvor vi så her ved halvåret havde byttet, hvor jeg så har valgt teater for at udfordre mig i nogle andre ting, end bare rende rundt og være sporty. At gå teater, det gør en glad og sådan noget, hvis man kommer fra en time, hvor man har været meget negativ over det. Og så kommer ind til, til teater, så får man helt ny energi i kroppen og sådan. Ja, altså hvis man har haft en lang dag med mange timer og bare ikke overgår noget, så er det bare altid godt at komme ind til teater, fordi at vi bare hygger det, og så har det sjovt. I teater har vi disciplin, men vi kan også more os og sådan noget. Det er vigtigt, at vi har disciplin, for ellers så kan vores stykker også blive noget lort. Ja, altså vi har også vores to lærere, de er altså også rimelig gode til at sætte gang i noget sjov en gang imellem os. Med noget kropsteater i teatertimerne, og det gik ud på, at vi ikke må sige noget, og bare bruge kroppen til at vise nogle følelser, og vise den situation, vi så havde i det skuespil. Og det har været rigtig spændende at arbejde med. Vi skulle selv finde på det hele. Vi havde bare fået at vide, at vi ikke må sige noget. Det var faktisk det eneste, vi havde fået at vide. Så har vi selv fundet på, at så er det godt at have musik bagved og sådan noget. Det var virkelig, altså det var udfordrende, men det var virkelig også spændende at selv at skulle lave det og finde på det. Og har vi også lavet det der store stykke, hvor at vi har taget tilbage i en af de her fortider, hvor at det sådan set er mig og Anne, hvor at det sådan set at hun er forelsket i sig selv, og at jeg stadig godt kan lide hende og sådan noget, ja. Hvor jeg så bliver dumpet. Ja, det var meget sjovt. Du blev så underligt fjern. Er du forelsket i en anden? Nej. Ikke en anden. Ja, det var også en af de mere udfordrende scener, fordi jeg skulle bare stå og lade som om, at det var i spejl. Og bare det var kæmpe rigtig meget. Så. Ej, det har været rigtig sjovt at arbejde med det der store stykke.